Just come down to the floor. You are welcome to come down now. Skal vi bede alle medaljevinderne om at komme ned her til bunden, så vi kan få uddelt medaljer. All medal winners, please come to the floor because we will start handing out the prizes now. Så står der og tisser med den, hvor man står og svarer med drengene. Det er langt, så er I klar over, hvad jeg laver lige nu? Ja, vi kan høre det nu. Ja, det vil sige et blub i baggrunden. Det er også en gang, hvor de har larmet ind på værelset, så spiller de. Så snakker man til siden. Der er også en fyre. Ja. God røv, så skal man have hårdt til det, skal du? Ja. Så skal man få det arbejde. Hallo. Der er lige en deltager på udform, der har glemt noget udstyr, så hvis man lige kan få en frivillig op i nærheden af dommerbordet til at tage udstyret med hjem, så styr på regnskabet. Nu er vi klar til medaljeoverrækkelsen, og den første pris, der skal uddeles, det er dagens fighter, og den går til Greve Karate, og det er Kevin Holler, så tillykke til dig. Nu går vi så i gang med præmieoverrækkelsen. Og de første, vi skal have fat i her, det er 4 under 4 years. And the third place goes to Aya Akkerborg from Sweden.
full in the karate. I am on this corner to the podium. Also third place goes to Laura Lyk from Pussy Karate, og det er Laura Lyk fra Pussy Karate. Så skal vi have en anden plads til Tora Nilsson fra Kansenkajs Sweden Karate. Tora Nilsson, Kansenkajs Sweden Karate. Og first place goes to Amina Akapon from Sweden, also from the Full Karate. Ja, undskyld mig. Jeg mener, det er ikke de vigtige taler for at være her. Der er godt nok, vi bliver revet godt. Det er sjovt, at sådan nogle store nogen med alt muligt for. Og stort tillykke til jer. Så skal vi have piger 10 år, og third place goes to Davina Farrell from Kaizen Central Ipswich Karate in England. Så Davina kan starte op. Og den anden tredje plads går til Beate Nørgaard Larsen fra Typhoon Karate. Og anden plads går til Lina Larsen Eben fra Typhoon. Førstepladsen går til Sascha Kasper fra Karate. Congratulations. Så den næste kategori, det er 4-9 år. Og her skal vi have en tredje plads med Freja Witt fra Bule Sportskarate. Og den anden tredje plads går til Josefine Sønderkær fra Team Ladsaks Karate. Og så har vi anden pladsen til Filippa Hedsen fra Greve Karate. Og så har vi guld til Jessica fra Sportskarate. Stort tillykke til pigerne her. Næste kategori er piger under 14 år plus 55 kilo. Og en tredjeplads går til Josefine Lisbeth fra Ulfsønne Karate. Og så har vi den anden tredjeplads, som går til Christina Slotwood fra Typhoon. Og andenpladsen går til Giselle Nuhr fra Herning Karate. Og så har vi endelig guldmedaljen til Persia Hansen fra Greve Karate. Tillykke til pigerne her. Så har vi den næste kategori, det er piger under 14 minus 45 kilo. Og her går tredjepladsen til Michelle Lysdal fra Karate Kid. Og den anden tredjeplads går til Eva Volker fra Ida Karate Kid. Og så har vi en anden plads til Ronja Ek fra Norge. The second place goes to Ronja Ek from Norway. The Fysisk Karate Klub. Og første præmien, den går til Ida Lønge Olsen fra Greve Karate. Tillykke med pigerne her.
Den næste kategori, det er piger under 14 minus 55 kilo. Og tredjepladsen går til Marion Lind fra Tejløb. Så har vi Michaela Laurensen, tror jeg, fra Team Gladsaxe Karate, tredjeplads. Og så har vi en andenplads til Karoline Jensen fra Tejløb. Og første plan går til Amanda Madsen fra Bues Sportskarate. Det næste, vi skal se på her, det er så drenge 10-årige, og der skal vi have Omar Sadat fra Sportskarate på tredjeplads. Vi vil også gerne se Mikkel Bøgelund til tredjeplads fra Sportskarate. Og så har vi også en Lasse Bøgelund fra Sportskarate, han blev nummer 2 på sølvmedaljen. Og så tager Sportskarate-centren også guldmedaljen, og så er det Robert Møller, som skal have det. Det er noget, ikke nok. Ja, så det så det der. Ja. Det må vi se på. Hvor er det jo video? Ja, det skal jeg. Er det den her film? Ja, det kan godt være. Hvad er det på? Det var alt sammen meget. Det må sige, at være rent på. Så det er til drengene her. Det næste, vi skal kigge på, det er drenge 11 år. Next category, det skal lave den Lette Lias. Og en tredje plads går til Alexander fra Tejløb. Og så skal vi have Marvin Olsen, også fra Tejløb. Andenpladsen går til second place goes to Fredrik Sundby from Metitu Karate in Norway. Fredrik Sundby from Norway. And first place goes to Alexander Breitek from Central Karate Sweden. Det var Alexander Breitek fra Sverige, som har førstepladsen. Congratulations, til stort tillykke. Så har vi drenge, 9-årige drenge, og en tredjeplads til Markus Kjærby fra Greve Karate. Og en tredjeplads til Lukas Sørensen, også fra Greve Karate. Så skal vi se Rasmus på andenplads, Rasmus Appelgaard fra Sportskarate. Og første pladsen kan gå til Greve Karate, og det er Mads Christensen. Jeg kan ikke komme op med. Jeg skal også lige lige være det her. Og tillykke til drengene her, det er flot. Så har vi den næste kategori, det er drenge under 14 år plus 50 kilo. Og her går en tredjeplads til André Hansbjerg fra Herning Karate. Så har vi den anden tredjeplads til Lukas Bodasali fra Bodsasi. Så
har vi andenpladsen til Kevin Hummer fra Ærgerdragen. Kevin var jo også dagens fighter. Og så har vi førstepladsen, som går til Taks Clausen fra Bullesport fra Hasbro. Så har vi den næste kategori, som er drenge uge 14 år, minus 40 kilo. Vores kilo 14-4 kilos. Tredjepladsen går til Lukas Bro fra Karatefit. Og den anden tredjeplads går til Christoffer Nielsen fra Ærgerdragen. Og så har vi den anden plads til Mikkel Hansen fra Bullesport Karate. Og så har vi en første præmie til Jill Danasala fra Luxembourg, men jeg ved ikke om Jill er talent. Så tillykke til langt væk. Så kommer man nok ikke fordi at det er helt klart, så kan man få sin præmie. Ja, det skal nok finde desværre. Det er lidt bedre, jo. Det skal også blive sådan en hurtigt godkendt til noget, ja. Det er meget kedeligt, så jeg også prøver om sådan noget. Og tillykke til jer. Next category is boys under 14 minus 45 kilos. Og det er drenge under 14 minus 45 kilo. Third place goes to Baktas Raska from Sweden. Det er fra Kalsenkai Karate. Third place also goes to Linus Westlund from Sweden, also from Kalsenkai Karate. Og så har vi en anden plads til Mads Larsen fra Bullesport Karate i Holstebro. Og den første plads goes to Michelle Justin Bolt from SSU Karate in Germany. Congratulations to you. Næste kategori er drenge under 14 minus 50 kilo. Boys under 14 years old minus 50 kilo. Og tredjepladsen går til Rasmus Mortensen fra Bussekarate. Og den anden tredjepladsen går til Emil Hastrup fra Ærgerdragen. And second place goes to David England from Team Vikings Sweden. Og så har vi en lille til Sebastian Boss fra Ærgerdragen. Tillykke til dig her. Så skal vi uddele præmier på 10 grader her. Det er altså 10 piger under 14 år. Og her har vi en tredjeplads til Tejfus 10 1.
vi skal også have Ishold Team 3, som også har fået tredjeplads. Og andenpladsen går til Greve Karate Team 3. Og så har vi guldmedaljevinderen som WKF Danmark. Tillykke til dem her. Så har vi Team Drenge under 14 år. Team Leo under 14 years. And third place goes to third place goes to Sweden. Team Hansen. U14 perfect. Third place. Og den anden tredje plads går til Team Sport fra Holstebro. Og den anden plads til Team Niels. Første pladsen på år, så det er Så her så vil vi gerne benytte lejligheden og sige tak for et rigtig godt stemme. Det har været fantastisk arbejde af officials, dommerne, coaches, udøvere. Vi har kunnet køre cirka 500 deltagere gennem og holde vores tidsplan. Og vi glæder os rigtig meget til at se til næste år igen. Stort tillykke til de sidste medallemodtagere. Og så er der igen for at sige tusind tak for i dag, og vi håber at se jer igen i den sidste weekend i januar i 2014.